Vi har tidligere set at man kan lægge moms på 25% til et tal ved at gange med 1,25. Og i det andet eksempel, det der lagt 14% til et tal, ved at gange med 1,14. De tal kalder man fremskrivningsfaktorer. Og de består sådan set af to tal, nemlig et ettal, hvor der så er lagt en vækstrate til den forkorter man tit R. Vækstraten skriver man som et decimaltal, men det er jo let at omregne fra decimaltal til procenttal, man ganger bare med 100%. Fremskrivningsfaktoren er måske det vigtigste begreb inden for procentregningen og rentesregningen. Vi tager et par eksempler. Hvis man betaler 900 kroner for et værelse, og huslejen stiger 17%, ja, så kan man beregne den nye husleje bare ved at gange de 900 med 1,17. Det bliver altså 1053. Vi kan se heroppe, at vækstraten kan også være negativ. Det kunne for eksempel være, at man havde et akvarie, hvor der var 300 liter til en start, og hvis ikke man fylder det op, så bliver der mindre og mindre, fordi der fordamper 5% om måneden. Så kan vi regne ud, hvor meget vand der er efter en måned, hvis der ikke bliver fyldt op, ved at gange med 0,95 nu. Og hvorfor det? Det er jo fordi, at vores vækstrate er, den er negativ. 5% det er 0,05, og så skal vi huske et negativt fortegn. Det vil sige, at når vi beregner fremskrivningsfaktoren 1 plus r, så skal vi altså sige 1 plus minus 0,05. Og det er bare det samme som 1 minus 0,05. Og det er 0,95. Vi kunne tage et andet eksempel. En bil koster 300.000. Og der kommer en afgiftsnedsættelse, sådan så prisen på bilen falder 12%. Hvad bliver den nye pris? Vi kan finde bilens nye pris ved at gange den gamle pris med en fremskrivningsfaktor hvor vi husker, at 1 plus r i det her tilfælde er blevet til 1 plus et negativt tal. Jeg kan godt lige skrive den op. Det vil blive 1 minus 0,12. 1 minus 0,12, det er 0,88. Så prisen bliver altså 300.000 gange 0,88. Man kunne også sige, at den nye pris, bliver 88% af den gamle pris. Det er jo meget logisk, når den er sat 12% ned. Og det vil i øvrigt sige, at den nye pris er 264.000.